Det skal ikke være nogen hemmelighed, at det her det har været en pilotaften omkring en ny fodboldquiz-kanal. Og vi synes, det er gået rigtig godt. Nu har vi fundet en, som vi får kæmpe lir på. Ja, vi er ude på det hele tiden narrativ. Ja, det er vi nu, og nu er vi også nogle genstande dyb. Nu har vi fundet career paths for danske spillere til slutrunden i 2022. Så vi skal simpelthen gætte karriere, hvilke klubber de forskellige spillere har været i. Vi har kvarter til en af de 141 klubber i alt. Så er vi klar? Så det kører. Christian E. Mikkel Vestermann. Mikkel Hansen. Ja. Mihan. Vi kører nu. Vi varmer så. Så har ham Kasper Schmeichel været ved nogle slider-låneklubber. Notts County. City. Er det ikke, han ikke været? Manchester City. Leicester City. Leipzig. Hvor fanden har han ellers været? På lån. Celtic. Preston. Nej. Ej, det dropper, vi skal ikke sidde og gætte. Anderlecht. Ja, vi ved jo, at han har været i Anderlecht, ja. Hvor var det, han var før Anderlecht? Hvorfor kan vi ikke huske det? Hvad fanden var han der? Nå, vi går videre til Joachim Andersen. Twente. Og så var han i... Var det Sampdoria? Lyon? Fulham? Palace? Ej, det er... Den liger du meget flot af, den er det, må jeg sige. Tak. Nordsjælland? Nordsjælland. København? FCN? Det gik jo meget ikke at skrive FC Nordsjælland, eller bare Nordsjælland. FC Nordsjælland? Måske det er uden... Sådan der. Copenhagen. Galatasaray. Simon Kerr. Midtjylland. Wolfsburg. Lermer. Wolfsburg. Der har jeg vel lånt i Roma, ikke? Roma? Lille. Så kommer han til Sevilla. Det er ikke der, det er 17-20. Milan. Så er han på lån i en enkelt sæson. Hvor fanden er det? Han har også været i Tyrkiet. Han har også været i Fenerbahce. Fenerbahce. De kan ikke stave sig. Bahce. Sådan der. Så er der en klub der. Ja, vi går videre. Premier League, eller? Er du sikker på, at du går videre? Ja, der er masser af tid ved. Mæle. OB. Så kommer han også til Atalanta. Og inden han var i Atalanta, der var han i Genk. Simon Kjær, han var i Atalanta også. Nå, Der var den der. Chelsea. Chelsea, AC. Og så var han to i Gladbach. Mönchengladbach. I et ord. Hvordan? Bare O. München. Det var rigtigt. Det kan jeg slet ikke stave til. München. Sådan der. Yes. Hold da kæft. Det er Celta Vigo, Brentford. Det er altså fedt, du bare hiver Celta Vigo frem med. Det må jeg sige. Ja. Det er ikke nemt. Delani. Werder Bremen. Dortmund. Bremen. Og så var han på leje. Det var vel også i Anderlecht. Den her står der. Den står der. Meget en enkelt klub. Hvor var det han? Hvor fanden var det han? Det var sgu da i... Var det ikke i Premier League? Han var ikke i Everton, han var i... Var han det? Nej. Ikke Everton. Var han ikke i Premier League en enkelt sæson? Det husker jeg det ikke. Nej, vi går lige videre. Braithwaite, den er svær nok. Esbjerg. Så kommer han til Middlesbrough, men det er vel ikke der. L. Men? L.A. Ja, Middles. Der er uden BR. B. R. Ja. O-U-H-G-H. Leganés har han været i. Men han blev solgt til... Var han i Spaniol? Han var i Toulouse, han blev solgt til, ikke? Spaniol også. Og Barcelona, der står det der. Og lige nu er han i Grêmio. Grêmio? Mm. Den der, er det en af de der granater, eller... Lad os vende tilbage til den der. Kører Eriksen. Ajax. Tottenham. Brentford United. Inter. Inter, ja.
Skov Olsen. Wolfsburg. Den er i... Brygge. Ja, han er i, hvad hedder det, Bologna. Den Dolske. Silkeborg. Hvor mange er det 4 år der? Han er i... Hvor fanden er han der? Nice. Ja, Hoffenheim. Delaney. Det er Larne i Hoffenheim, selvfølgelig, mand. Ikke Premier League. Og bare så jeg ved det derude, vi udtaler navnet, hvis du er korrekt. Bare så jeg ved ikke, hvad det er Delaney. Vi er ikke psykopater. Leeds. Delaney. Frankfurt. Flot. Nej. Han er sgu da i Frankfurt nu, Rasmus Nissen. Det kan være, den er... Den er ikke opdateret så. 19-22, der er han i... Salzburg? Ja, det er rigtigt. Ja, så har han været andre italienske klubber end Roma. Har du lige skrevet Frankfurt? Ja. Hvor fanden var han inde der? Jamen ikke nogen der. Det er jo efter Roma. Men det er så inden Frankfurt jo. Jamen, ja. Altså der var han nu. Ja, okay. Nå, videre til... Det er så Brøndby. Der var mange. Fiorentina. Fiorentina. Og han starter sin seniorkarriere i Nørgaard. Hvor gør han det henne? Flot. Flot. Der kommer han til Tyskland. Der var han i Hamburg. Det er en flot en, der er fuldt blad på. OB. Odense Boldklub. Der er helt pas bare med. Altså Berlin. Salernitana. Undskyld. Salernitana. Salernitana. Leipzig. Yusuf. Så skal du have sådan noget RB. Okay, Stryger, han kommer til Malmø, har han været i. Der har han, Nej, hvor er det, han skifter til fra Nordsjælland. Han har været i Tyrkiet, Trabzonspor har han været i. Det er med B. Hvor fanden er det, han er sådan? Ja, Udinese er det rigtigt. Så var han i var det Rapid Wien eller Austria Wien? Var det Austria Wien? Det der. Evian. Benfica. Celta har han også været. Han har været i Gengamp også, var han ikke det? Atletico. Nej, Evian. Jeg har skrevet det der. Atletico. Atletico Madrid, ja. Vas. Hvor spiller Robert Skov? Han spiller jo nu i Berlin. Vi har 116 vi har 700 tilbage. Det kommer. Men Vas, mand. Hvor fanden er han kommet på lån henne? AB. Det er da ikke en dansk klub, er det? Er det Rosenborg? Er det ikke i Norge? Hvad fanden er det, Vas er, mand? Marseille. Ja, Højbjerg har været i Augsburg. Så var han inden han var i Tottenham, var han i Southampton. Og hvad er hans sidste klub? Det er en anden tysk, var han i Schalke. Schalke. Får du skrive det? Wow, shit, mand. Nå, Rønnow, han starter i Horsens. Horsens, ja, det er rigtigt. Og så bliver han jo solgt til... Hvad er det, Brøndby sælger ham til? Det er Union Berlin, nej. Det er ikke Frankfurt. Var det det? Jeg har skrevet på gange Frankfurt, ikke? Fanden. Han bliver solgt til... Cardiff.
Altså, er vi enige om, det er en tysk klub? Det synes jeg jo, det er. Det synes jeg jo, det er. Altså, hvor er det, vi kan, hvor Frederik Vass, eller Daniel Vass har været i 4 år, inden han kommer til Lazio. Der var han sgu da i... Var det ikke også i Spanien? Eller han i Frankrig? Er det ikke Guden Gamble, eller hvad? Det er det ikke. Nej, det har vi også skrevet. Toulouse, skulle Corner. Skulle lige købe. Skal vi lige købe? Sønderjysk. Hvad? Sønderjysk. Hvad fanden Næsby. Bare så bra. Everton. Sparta Praha. Hvad sker der her? Sparta Praha. Sparta Praha. Prague. Det var Slavia, det er derfor. Hvad siger du? Det var Slavia, det er derfor, at den er god. Everton. Hvor fanden er det, Cornelius ellers har spillet? Lad os lige kigge. Altså, han har været andre engelske klubber. Var han ikke andre... Var han været en anden italiensk klub? En tysker. Parma. Yes, godt huske dem igen. Og så er det enkelt sliderlån. Ja, det er fandme sliderlån der. Det kunne godt være det samme. Hvor fanden er det, han brænder af for et eller andet fucking stinkehold i Italien, gør han ikke det? Er det ikke derfor, han får chancen i Parma? Nej, det går vi over, tænker. Hvem fanden er det, Brøndby sælger Rønner til? Frankfurt. Hannover. Nej. 3 minutter til at hive 10 klubber. Ja, prøv lige at gå op for toppen igen. Vi starter lige forfra. Kasper Schmeichel. Ja, det er jo ham, der koster. Han står jo for fanden med en... Det er fandme ligesom halvdelen. Han koster helvede. Kæft for han koster. Skal vi se, om vi giver nogle Lincoln. Lincoln? Der er nogle klubber, der men nej, jeg har læst nogle artikler om ham, hvor han har stået i Wrexham. Jeg gider næsten ikke bruge tid på det, det er næsten for åndssvagt. Jeg bare sidder og gætter på små taberklubber. Braithwaite, en enkelt lån. Har han været Villarreal? Han har ikke været i Al-Hilal eller sådan noget. Det er med 2 R, Villarreal. Kom nu, dreng. Lad os nu lige hive et par stykker til her. Braithwaite. Der er Schmeichel. Jeg går lige på boksen med Rønner nu. Der er Rasmus Christensen. ingen klub nu. Hvad siger du? Men det er jo fra, prøv at skrive Eintracht. Så skal man ikke Frankfurt. Det kan sgu ikke passe, mand. Prøv lige at skrive Eintracht Frankfurt ude i. Det er jo der, han er. Hold da kæft. Prøv nu. Det var fra Frankfurt. Ja, vi har skrevet det 10 gange. Det har du også sagt. Hvad så? 4 år i en klub. Være. Det må være i Spanien. Er det er ikke Sevilla? Det har vi jo skrevet engang med det med Delaney også. Betis er det heller ikke. Espanyol. Granada, Girona. Så er der andre lande, han er ikke i Italien. Frankrig. Jeg føler Frankrig. Bare det er Frankrig, jeg tænker. Guden Gamble, kan du hjælpe mig med stavet til det? Du skrev det rigtigt før. Ja. Hvem har han lejet ud til? Fra Brøndby? Nå, fuck det. Cornelius. Er det England, Skotland? Jeg tror, det er sådan noget Pisa eller sådan noget. Nej, det er ikke Pisa, det er... Nej, Prøv lige at gå op igen. Jeg ved faktisk ikke, om jeg... Prøv lige at gå op igen. Braithwaite. Du går op til Smeichel igen. Ja, du kan ikke undgå ham. Jeg kan godt lige simpelthen gøre det som mit svendestykke. Lige jo en klub, han er blevet lejet ud til. Han er bare blevet løs. Ciao. Ej, fuck,
fuck det. Jeg vil gerne tage på. Okay, så er vi... Udover Michael, har vi 4 klubber. Jamen Cornelius, den... Er det ikke sådan en sliderklub, eller? I Italien? Er det Lecce, eller hvad? Nej. Var det ikke sådan, hvor han fik en chance? Nej. Det er faktisk helt med afstand del, hvad der pisser mig mest af. Det er 4 år i en klub. Ja. Er det Holland? Nej, det er det ikke. Torino. Kom nu bag 10 sekunder på Vas. Ja, det var det, drenge. 94%. Average score 54%. Lad mig se Michael, mand. Smiley, Darlington, Bury, Falkirk, Coventry. Jeg synes ikke, vi kan ikke... Det er Jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for, at jeg hiver det. Vi kan ikke... Jeg har ikke lyst til at hive det. Bordeaux. Fint, det har jeg heller ikke lyst til at hive. Det er fint indtil videre, har jeg... Frederiksstad. Fint. Valencia. Hvor er det ringe? Undskyld. Ja. Og så mangler vi også Bordeaux. What? 2 gange Bordeaux. Den husker jeg fandme ikke, den der. Jeg synes personligt, det var godkendt, det her. Jeg tror, du synes, det var godkendt. Ja. Du mangler... vi skal huske at se, hvad de sværeste var. Det var Bury og Falkirk. Ja. Det må være den sværeste. Frederiksstad, den vest. Darlington, den må også være. Næsby, den snæver du altså. Skriv ned i comments, hvordan det gik. Det er så shit der. Det er skide på, det kan ikke gøre bedre. Men Like og subscribe. prøv alligevel. Hej hej.